Hej og velkommen til Dyt. Det danske YouTube talkshow. Og først på programmet, der har vi det alternative nyhedsoverblik. Superman dømt for grov vold. Superman blev i denne uge dømt for grov vold over for en bi til karneval, skriver Metro Express. Svenskere angriber McDonald's. I Sverige er en mand gået i protest mod McDonald's efter at have ventet over 3 minutter på en burger. Han skulle efter sigende have både kastet med stole og borde og burgere efter både personale og gæster. Ingen nye fans til Ben Affleck. Ben Affleck har mødt store protester efter at have fået rollen som Batman i en ny Superman-film. Superman og Batman, eller Superman vs. Batman, ingen kender endnu titlen. Er din far din mor? Japanske forskere har nu gjort det muligt for et enkelt individ at producere børn. Så er din far din mor? Eller er din mor din far? Eller er din far din far? Det er nu ikke muligt for dig at vide, hvad der er hvad. Og din far kan være din far, eller din mor kan... Og i Kina er en hær af kakelakker stukket af fra en kakelakfarm. Myndighederne er nu ved at finde ud af, hvad de skal gøre, imens kakelakkerne æder al deres natur op. Og nu stiller vi om til Dennis på streamen. Hej, i dag er vi ude at rapportere. Det vil sige, vi skal ud og rapportere, da vi er nye på det her danske YouTube talkshow. Så har vi tænkt os at komme ud og spørge folk om, hvad de synes, der er sjovt på YouTube. Og hvad de synes, sjovt er. Så det vil vi gå ud og spørge om i dag. Så lad os komme i gang. Hvad synes I, der er sjovt at se på YouTube? Det er nok de korte videoer. Det hurtige fix. Sådan noget som Vines og sådan noget? Ja. Jeg synes Vines, de er rigtig sjove. Måske også ekstremsport. Skivideoer, BMX. Ja, og det er sjovt. Ja, det er meget underholdende. Se hvad mennesket kan udrette. Jeg har en svaghed for dyrevideoer. Dyr, det er sjovt. Det er sjovt tricks. Kan I nævne nogen? Kan I huske nogen? Jeg har lige set noget med en kat, der danser. En kat, der danser? Eller en hund, der løber ind i en væg i søvn. Jeg tror ikke, jeg ser så mange af de der sjove videoer. Sådan folk, der slår sig og sådan noget. Den der med How Animals Eat. Den er sjov. Ja, den er sjov. Sådan en, der laver en parodi på, altså, hvordan dyr spiser. Pranks, for eksempel. Hvor det er, som man siger, at kærestepar laver nogle forskellige sager ved hinanden. Som regel så er det sådan lidt absurd, det de laver. Jeg synes, det er fedt nok, at de gider at gå så meget igennem for sådan set bare at irritere en anden person. Altså, det er sådan lidt mærkelig tankegang. Det vil sådan være skjulkamera. Det er noget, der kan bruge mig meget, ikke? Altså, og så noget stand-up komik. Altså, så det er sådan det, jeg synes. Ja. De er sjove. Ja. Det er rigtigt. Jeg er også sådan nogle, de der sådan geder, der brøler som mennesker. Jeg har ikke set den. Det er sjovt. Jeg søger tit på Fat People Falling. Det er meget sjovt. Og så er der et par gutter, jeg subscriber på. For eksempel en af Steve Green Comedy. Og så sådan nogle 5-second films og satire. Og også nogle gange bare sådan noget plat, som falder på halen komedie. Det er også fint. Jeg ser nærmest kun Jenna Marbles på YouTube. Og så ser jeg... altså, det er sådan... Ham der også, hvad hedder han? Charlie is so cool, like. Det er det, jeg ser på YouTube. Ellers ser jeg ikke rigtig video. Jamen velkommen tilbage i studiet, hvor vi er kommet til at skabe vores gæst, som i dag er Thomas Torp, som spiller musik og kommer fra Aalborg. Og goddag til dig, Thomas. Hej Niels. Og hvad er det for noget musik, du spiller? Jamen, jeg spiller lidt to forskellige ting, som er originalmusik. Jeg spiller i et rock'n'roll band, der hedder Known Parole, hvor vi er 4 knejder, der spiller vores eget rock'n'roll musik. Og så har jeg mit eget soloprojekt, hvor det 100% er mit eget materiale, hvor jeg så hele tiden har backing band med at spille. Det er sådan mere over i sådan en blues, soul, pop genre. Ja. Ja. Vil nok sige. Og altså, de her to ting, de har så overhovedet ikke noget med hinanden at gøre? Nej.
Nej, det har det ikke. Altså det ene, det er et fastetableret band, og det andet, det er mit eget projekt. Ja. Når nu du skal finde nogle gode videoer på YouTube, hvad gør du så? Det er lidt forskelligt. Altså, nogle gange synes jeg, at så er det bare at søge på sådan et eller andet en fælles betegnelse, så dukker der ligesom nogle film op i noget tema med det, ikke? Altså det kan for eksempel være Drunk Russian People, og så kommer der en række videoer op med det. Du har lovet at finde 3 af dine yndlings YouTube-videoer til os og dele dem med os, sådan at vi ligesom kunne få et billede af, hvad du synes er sjovt. Og hvad er det for nogle 3 videoer, du har valgt? Jamen, det er 3 musikvideoer, jeg ligesom synes passede til lejligheden. Og det første klip, det er et klip med en asiatisk dame, der hedder Wing. Og hun går så under kunstnernavnet Wing Sings. Og hun laver så sådan nogle coverversioner af vestlig musik, som er ret grinagtig, fordi hun så har en forholdsvis spinkel musestemme og synger henover her. Det klip, der er fundet her på 3. pladsen, der synger Wing i et Beatles cover. Nummeret I Want to Hold Your Hand, hvor hun så synger det live. Og det der er ekstra sjovt ved det, er, hvis man lægger mærke til det, så er det så det originale musiktrack, der kører i baggrunden, så der er også de originale sangstemmer med, mens hun synger indover. Ja. Så det er det, der er på 3. pladsen i hvert fald. Og på 2. pladsen, der er der et klip med en meget sur engelsk mand, som bander og svogler, fordi at der er et eller andet gammelt nummer, han prøver på at spille på guitar, som bliver ved med at fejle for ham. Og han ender med at smadre den ene af sin egen guitar. Ja, det er også ret genialt. Og på 1. pladsen, der er der et klip, der hedder Korean Drummer Takes Over the Show. Det er fra et eller andet gammelt koreansk tv-program, hvor man ser et band, der i sig selv er ret sjovt, spille et ikke specielt voldsomt nummer, men hvor ham trommeslageren agerer ret meget som om, at han spiller metal. Ja, det er rimelig humor. Ja, og hvad er det sådan ved de videoer, som du synes gør dem sjove? At det er malplaceret. Ja, det er nok fællesnævner, det er malplaceret, det folk, der gør i dem. Ja. Men vi skal også til at runde af. Tusind tak, fordi du ville komme, Thomas. Det var rigtig fedt. Ja, jamen tak. Og til jer derude, husk, dyt, hvis I ser en anden. Fuck!